Bjarne. Op med humøret. Det skal nok gå. Havearbejde alene kan være en stor mundfuld. Men hvordan skal dette hul nogensinde blive familiens drømmehave? Hvis bare hjælpen var nær. Men hvad skuer dit øje i det fjerne? Heltene fra Holme-Olstrup. Med kraftfulde maskiner som deres forlængede arme er ingen udfordring for stor, ingen opgave for svær. Med millimeterpræcision og nænsomhed, engagement, kvalitetsbevidsthed, omsorg, ingen kælen for detaljen, faglig stolthed og ikke mindst ømhed og nænsomhed. Så bliver drømmen til virkelighed. Bum, Bjarne. Så bliver man glad igen. Kontakt anlægsgartner Torben Jensen, når din drømmehave skal blive til virkelighed.